Welcome, care publicum! Er I klar til en datalogisk konference? Emnet er asymptotisk effektive køretidsalgoritmer på træstrukturer. Og vi ved jo alle sammen, at alle, der sidder i denne her side af salen, er kommet for at hæppe på professoren, der kommer ind heroverfra. Må jeg høre jer? Og alle, der sidder i denne her side af salen, er kommet for at hæppe på professoren, der kommer ind herover. Må jeg høre jer? Okay. Nu kommer den første professor. Han har 65 artikler bag sig, og en kampvægt på ca. 1200 citeringer. I kender ham fra jeres AD-eksamen. Christian Wulff! Geometrimesteren for algoritmegangen. Han har 77 artikler bag sig og en kampvægt på ca. 5.000 citeringer. I kendte ham fra jeres AD-reeksamen. Nu kender I ham også fra jeres master-reeksamen. Paul Winter! Første rodeo. Ser du frem til konferencen? Jamen, jeg elsker jo konferencer, men lærer en masse spændende mennesker at kende, og lærer en masse interessante ting. Og hvad med din og Christians snarlige debat omkring asymptotisk effektive køretidsalgoritmer på træstrukturer? Ja, altså det er jeg jo egentlig ikke så bekymret for, fordi alt Christian nogensinde har bevist, er jo sådan set trivielt. Undskyld mig! Og hvad vi har! Nå, men altså, du er jo en glimrende underviser, men sådan alt, du nogensinde har bidraget med forskningsmæssigt, er jo ligegyldigt. Hvad? Hold mig tilbage! Hold mig tilbage! Ja, I må hellere holde ham. I må hellere holde ham for munden, inden han spilder vores tid med noget, selv en programmeringsbogsforsker ville kunne forstå. Okay, Paul. Hvorfor kræver du ikke bare tilbage op i dine steinetræer, som du har gjort de sidste 20 år? Hvad siger du til mig, din valg? Jeg siger simpelthen bare, at du ikke har noget videre af din forskning i smart 20 år! Jeg har forsket, siden du kan give i vuggestuen. Så slap lige lidt af, inden du kløjs i modermælken. Bette ven. Det der er det store ord for manden, der har det letteste fag på kandidaten. Hvor svært kan det være, skal jeg tænke op i trækanter, altså? Det er MP hårdt at finde noget værdi i din forskning. Hele dit livsværk er polynomisk tids reducerbart til en bunke lort. I stor O af én tid. Det er første gang, du får noget op at køre i konstant tid. Jeg har fået din datter op at køre i konstant tid. Jeg har fået...
Jeg har fået din mor på kvælkonstant tid. Der er cykler i dit stamtræ. Kan du bevise det? Kan du bevise det? Det er min linje. Fuck dig. Ses til reeksamen. Uha da. Der kan man jo bare se, hvem sagde, at algoritmikere var kedelige. Vi vender tilbage med debatten i tredje akt.